Jeg vil vise, hvordan man kan tegne en sumkurve ud fra et grupperet observationssæt. Og helt konkret, så vil jeg kigge på aldersfordelingen på Læsø. I en tidligere video har vi opbygget en tabel med observationsintervaller og kumuleret frekvens. Og den kumulerede frekvens i det her tilfælde, hvor det er aldersfordelingen på Læsø, det handler om, ja, så betyder for eksempel 37,9, der står her, at 37,9% af befolkningen på Læsø er yngre end 50 år. Og når jeg skal tegne sumkurven, så skal jeg tegne den på grundlag af de højere intervallendepunkter og den kumulerede frekvens. Så jeg har indrettet første aksen, det er alderen. Vores observationer, det er det, vi observerer, det er alderen i år. Så jeg har sørget for at afsætte alle intervallendepunkterne hernede. Og anden aksen, det er de kumulerede frekvenser, så den skal bare kunne op til 100%. Så går jeg i gang med at tegne sumkurven. Så jeg starter med det første intervals højre endepunkt, det er 10, og den kumulerede frekvens 6,7%. Så 10 og 6,7, det er cirka her. Og næste interval, højre endepunkt 20, og kumuleret frekvens 15,1. Det er cirka her. Og så har vi højre endepunkt 30, og den kumuleret frekvens 19. Det er cirka her. Og det fortsætter jeg med hele vejen ned. Så har jeg fået afsat alle støttepunkterne. Så mangler jeg bare det sidste støttepunkt, og det er der, hvor jeg starter. Altså min mindste observation er jo på 0 år, og der er jo ikke nogen observationer, der er mindre end 0, så derfor så må det allerførste punkt, det må være 0,0. Det har jeg her. Så har jeg støttepunkterne, og nu skal jeg forbinde dem med rette linjestykker. Jeg antager nemlig, at personerne fordeler sig nogenlunde ligeligt i aldersintervallerne. Sådan at hvis vi for eksempel kigger på intervallet her fra 50 år til 60 år, så er der nogenlunde lige mange, som er omkring 50 år, som omkring 60 år. De er ikke alle sammen nede i det ene hjørne. Så jeg forbinder punkterne med rette linjestykker. Ikke noget med en blød kurve, som vi ellers gør, når vi skal tegne grafer. Det gør jeg lige for dem alle sammen. Så er sumkurven tegnet færdig. Og hvad kan man så bruge sådan en sumkurve til? Ja, man kan for eksempel besvare spørgsmål som det her. Hvor mange procent af beboerne er mellem 25 og 65 år? Ja, så kan vi jo aflæse, hvor mange procent af beboerne, der er yngre end 25 år, ved at gå ud på 25 her på x-aksen, og så gå op og aflæse på sumkurven, hvor mange procent det er. Det er cirka 17%. Og så kan vi gøre det samme med 65 år, ud til 65 på x-aksen, og aflæse på sumkurven, hvor mange procent det er. Det er cirka 66%. Så vi kan se, at 66% af befolkningen er under 65 år, og 17% er under 25 år. Jamen, så må forskellen her, det må jo være, hvor mange procent der er mellem 25 og 65 år. Og 66% minus 17%, det er 49% af befolkningen, som er mellem 25 og 65 år gamle. Så det kan man blandt andet bruge en sumkurve til. Man kan også aflæse det, der hedder et kvartilsæt, men det kommer i en video for sig selv. Man kan tegne sumkurven i hånden, sådan som jeg lige har vist, og man kan også bruge et værktøjsprogram til at tegne en sumkurve. Her har jeg fået GeoGebra til at tegne en sumkurve og også aflæse de her fraktiler, som vi gjorde lige før.
Men man kan også bruge Inspire eller Excel eller mange andre værktøjer til det.